honey, you are a rock. Jeg hedder Claus Møller Jacobsen, tidligere professionel håndboldspiller, og har haft det som min helt, helt store passion. Meget, meget tæt forfulgt af musikken. Jeg går til musikundervisning, fordi at jeg elsker at spille guitar, og altid har gjort det, og har forsømt det i mange år. Så det har egentlig altid været noget, jeg vidste, jeg ville tage op igen på et tidspunkt. Og så kom muligheden. Og jeg fik det faktisk, fik 10 guitar-timer i julegave af min kone, fordi hun havde hørt på mig i så mange år. Ja, men der er ingen tvivl om, at musikken, når jeg selv spiller, er et kæmpe frirum. Og når Rasmus, han spiller sammen med mig her, så er det en glæde, en energi, som kommer ud. Og jeg kan mærke, at det giver mig noget på sådan et lidt højere plan. Og så kan jeg se, at jeg bliver bedre og bedre til det. Det er selvfølgelig også vigtigt, at der er en positiv udvikling. Det er jo min mindfulness. Det er min yoga. Det gør noget godt for min krop og for mit hoved. Og få lov til at spille noget musik. Rummet, tiden, omgivelserne, det sociale, alle de her ting indgår som sådan en smuk, stor symfoni. Altså, det er jo ikke sådan, jeg tænker, at jeg skal åbne orange scene om 5 år eller 10 år. Altså, det er jeg ikke. Og det er heller ikke det, der nødvendigvis vil give mig det største glæde. Altså, det, der giver mig glæden, det er at spille og være i en gruppe. Og spille noget musik sammen med nogle mennesker, man holder af.